Det er nu bekræftet, hvem der er nomineret i kategorien Årets Fodboldspiller 2019. Prisen, som man ellers bare kalder for Ballon d'Or, eller Ballon d'Or, hvad man nu er til. Jeg kommer til at kalde den Ballon d'Or. Alle de, hvad er det, 30 navne, de er ude. Kravs er syg den her uge, så der kommer ikke en podcast i dag. Måske i løbet af de næste par dage, jeg ved det ikke. Så tænkte jeg, skal have en video ud. I skal ikke snydes, bare roligt. Og så er der bare en vis person, der redder os nok en gang. Og ja, det er Krog. Så det er tid til en quiz, der omhandler Ballon d'Or. Faktisk to quizzer, men den ene, det er sådan ikke rigtig Ballon d'Or. Og ja, lad os hoppe ind i dem. Og før jeg begynder at kommentere, jeg ved heller ikke, hvad der sker. Men når jeg bruger min green screen direkte i OBS, som jeg er tvunget til, når jeg laver de her videoer, så er den bare ikke så god herude i højre side af en eller anden grund. Så det beklager jeg, men det er enten det, eller så kører vi fuld cam og tænker bare, at de her videoer, de er gode nok til green screen. Så jeg håber, jeg kan klare, det er lidt dumt herude, for det kan jeg åbenbart ikke ændre i en eller anden grund. Men i gang med to quizzer for første gang i lang tid. Og husk, hvis I vil se flere quizzer, I ved, hvor like-knappen den er. Og jeg ved, hvor contenten den er. Den er inde på Sporkle, hvor vi følger vores gode ven Krog underscore 4. Der ikke ved, vi eksisterer, men det gør vi, og du carrier kanalen. Vi har, kan du nævne, alle Golden Boy-vinder siden 2003, så det er ikke helt Ballon d'Or, men det er Ballon d'Or bare for de unge. Og så den her, der kommer til at få mig til at se så dum ud. Jeg glæder mig allerede. Kan du nævne alle Ballon d'Or-vinder, og den går tilbage til 68. Altså helt ærligt. Jeg blev født, ikke engang på første linje var jeg født. Vi skal hele vejen hen. Der, 97, Brasilien ender. Ned efter. Der har jeg været i live. Og så forventer de, at jeg skal vide. Nej, det bliver svært. Så de to quizzer skal vi igennem. Tænker vi starter med den, der papiret er nemmest. Men ja, det er sidste 16 år. Vi har 5 minutter. Jeg ved ikke, den på papiret er den jo nemmere, fordi jeg har været født til dem alle sammen. Men det er jo ikke en kategori, jeg har gået så meget op i før de sidste par år, hvor man sådan har hørt mere om dem. Men whatever, lad os trykke kryds. Det hedder det ikke. Lad os trykke play. Og lad os se, hvad vi kan gøre på 5 minutter. Ajax 13. Eller 03 hedder det. Jeg tænker, det kunne være Ibrahimovic. Ikke Zlatan. Eller hvad? Var han overhovedet i Ajax? Han har været rundt omkring Juve, Inter og så videre. Han var i Ajax-spilleren tidspunkt, men det kan godt være, det var før det faktisk. United 04. Kunne godt... Ja, de havde fået Rooney fra Everton der. Okay. Barca 05. Lionel Messi. Tak. Hvem ellers? Arsenal 06. Det skal vel være Fabregas. Det var det også. Hvad er? Forlod han også. Det er netop Barcelona. Atletico 07. Tordes. Nej. Aguero. Ej. Jeg var så stor fan af det Atletico-hold dengang. Så gik de Diego Forlan, og så havde de Falcao. Og de var altid bare gode angribemæssigt. Det har de altid været. United 08. Ronaldo har været for gammel på det tidspunkt. Rooney heller ikke. Hvem var talent i United? Okay, tiden presser os. Så jeg burde jo egentlig vide det. Hvem havde de dengang? Det var gamle herrer som Van der Sar, Vidic, Ferdinand, Evra. Jeg tror måske, at Neville var stoppet. Carrick, Fletcher var det var først på efter. Det kan jeg ikke huske. Videre. Milan 09 burde jeg kunne. De havde Kaká, havde Ronaldinho. Det må være Pato. Det var Alexander Pato. Tænk en karriere, han kunne have haft, hvis skadet ikke kom i vejen. City 10. Altså, jeg ved, de havde Balotelli. Men var han... What? Var han seriøst året til... Han havde så meget potentiale. Bare det så man, var det i 10 eller... Nej, 8 eller 12 til EM. Så god. Det blev aldrig til noget, desværre. Det må være Mario Götze. Det var det ikke. Jeg svæver, hvis det er umlaug, der gør det. Det er ikke Reus. Jeg kan ikke huske, hvordan man laver umlaug. Men jeg ved ikke, det er nok ikke Götze så. Malaga 12. Og de har også haft nogle gode spillere. Men det er igen, jeg tænker sådan op i alderen. Skud til Santi. Malaga er lidt blank lige nu. Juve i 13. Ja, de havde vel... Var det der Pogba, han shinede på YouTube? Det var det nok. Ja, det var det. Pogba, han var også bare sådan... Han kan stadig nå det godt nok. Han er ikke i hans prime endnu. 2,5 minut. Liverpool 14. Det var Liverpool, de havde... Det var Suarez Stories-tiderne. Var det... Havde... De havde Sterling. Så han er sådan den eneste unge spiller, fordi Gerrard var der også. Er det Sterling? Han var aldrig... Okay, det var det. Det undrer mig ikke, men jeg synes jo, han var god. Og det er han også stadig. Han er vanvittig. Nu er han sådan Ballon d'Or nomineret og så videre. Men er han virkelig... Jeg synes aldrig, Liverpool fans rated ham så højt. Og man griner de der 50 millioner pund. Det gør man ikke mere. Nå, United igen i 15. Okay. Skal vi skrive Rashford? Jeg ved ikke... Nej, det var måske... Det havde de fået? De havde fået Martial. Det var Martial. Okay. Det ved jeg ikke helt, hvad jeg skal sige til. Nej, de havde ikke fået Martial. Havde de det? Ja, det havde de nok så. Nå. Martial. Stadig. Ung spiller også. Kan også godt nå at blive til noget. Han skal bare lige undgå skader.
Bayern 16. Åh, ja. Der er jeg, hvorfor er jeg blank på Bayern? Jeg skulle til at skrive Gnabry. Han var der engang dengang. PSG. Jeg kan lige hurtigt skrive Mbappe på. Det kan jeg. Hvad? Jeg ved det er Mbappe. Kan jeg ikke det? Er der kun et P? Hallo? Hvad? I skal... Hallo? Jeg ved det er Mbappe. Hvorfor er... Er det fordi han har sådan et mærke? Det er fordi han har det der prik over i'et. Okay, det var Mbappe. Den kan de ikke tage fra mig. Ajax, det var Matthijs De Ligt, som så... Come on. Jeg ved det er De Ligt. Hvad skal... Okay. Jeg kan da ikke stave til Matthijs. Er det sådan? Er der ikke et J blandt Matthijs? Det ser ikke rigtigt ud. Matthijs De Ligt. Det var rigtigt. Kom nu. Ja, okay. Hvad siger vi? Bayern. Jeg er blank på Bayern. Det tilder mig godt nok. Hvem har de haft af unge spillere? Goretzka. Er noget ung? Kunne det være Goretzka? Goretzka. Det er ikke Goretzka. Okay, jeg prøver lige at se, om jeg kan få... Hov, den... Götze... Okay, så det er ikke Götze i Bayern. Eller i Dortmund hedder det. Malaga. Det er Isco, når jeg tænker over det. Ja, fordi Opendi, han er Isco-fan. Så det kan jeg faktisk lige huske, at han har snakket ham op. For jeg har sagt Sanchez, han har sagt Isco i Malaga-tiderne. United 8, den irriterer mig. Ajax, det er ikke Zlatan. Og Bayern. Okay, help me out. Hvad siger vi? 12 ud af 16. Jeg tager det. Hvad siger vi? Van der Vaart. Andersen. Van der Vaart. Han har været års talent. Og nu spiller han Esbjerg C4. Det var Götze. Evig game. Nå, det var jamen, det var umlaug. Og jeg gav den sådan en prik over. Jeg kan ikke huske, hvordan man laver umlaug. Jeg har sagt det før. Jeg godtager den. 13 ud af 16. Rooney, Messi. Altså, de der, de var nemme nok. Andersen. Åh, ja. Med skinnen i FIFA 8 selvfølgelig. Er langskud brasilianer. Jeg sad altså i Carrick Fletcher. Det var så før. Andersen, han spillede så før. Carrick slog igennem, måske, tænker jeg. Renato Sanchez. Ja, det var jeg, der aldrig kom frem til. Spiller han stadig? Men det er rigtigt. Portugal, de vandt EM. Han var en maskine. Det giver faktisk god mening, når jeg tænker over det. Men jeg havde nok ikke gættet den forløbende. Okay. Det hjælper mig også lidt forud for Ballon d'Or-listen i forhold til at tænke, hvem vandt EM, VM og så videre det år. Tak for det. Det sætter vi pris på. Så første quiz færdig. Vi tager en 12 ud af 16. Jeg tager Mario Götze. Van der Vaart. Var jeg aldrig kom på. Andersen aldrig kom på. Og Sanchez aldrig kom på. Så hey, jeg fik det, jeg skulle. Jeg blev lidt tidspresset, men jeg kunne alligevel nå at tænke, kunne det være Sterling, fordi jeg gennemgik deres startopstilling. Men hvorfor i alverden blev jeg ikke godkendt på De Ligt? Jeg skrev De Ligt, og så skrev jeg Matthijs De Ligt. Og så godkendte den der bagefter. Whatever. Nå. Videre til helvede. Jeg kommer jo... Hvad er standarden her? Kan man ikke se det et eller andet sted? 28 eller hvad? Men kan du nævne alle Ballon d'Or-vinder? Nej, det kan jeg ikke. Men jeg kan prøve at nævne så mange som muligt. Så kan man ikke for langt mere. Hvor mange det bliver, det ved jeg ikke. Lad os finde ud af det. England 68. 68? De har da sagt, at Yashin er den eneste målmand, der nogensinde har vundet Ballon d'Or. Og Yashin spillede i 50'erne. Så det var måske ikke Ballon d'Or, han vandt. Allerede der blev jeg skamet. Jeg var klar med Yashin og lyde klog. Mest fordi jeg så det på Twitter tidligere i dag. Jeg vidste godt det forvejen. Jeg ved ikke, om England United er. Det er vel... Nej, Bobby Moore, han var West Ham, var han ikke? Ja... Men det var ellers på det, nogenlunde det tidspunkt, det var vel 69, de vandt VM. Hvem havde de ellers fra England? Det ved jeg ikke. Italien i 69. Det ved jeg ikke. Men Tyskland, det må næsten være Gerd Müller. Jeg kan ikke magte umlaug, for jeg ved det er Gerd Müller. Jeg pauser altså lige. Godt, jeg tror, jeg har fundet ud af det. Nu prøver vi lige igen. Gerd, og så trykker man den der. Müller, bang, og det var Gerd Müller. Godt. Nu håber jeg snart, jeg kan huske det. Jeg var ikke så god til tysk i før i tiden, kan jeg godt huske. Holland, kunne det være vores gode ven? Ja, det var hans tid. Det var Johan Cruyff, der vandt den tre gange. Okay. Johan Cruyff, må han hvile i fred. Tyskland, Bayern. Okay, hvis det er en tysker, der ikke er Gerd Müller... Eller Franz Beckenbauer. Kunne det være ham? Nu ved jeg ikke, om det er sådan, han har stavet til det. Det var det, og han er der to gange. Det rater jeg lidt, for han er ikke med i FIFA. Det er ellers der meget af min viden, den er baseret på. Ukraine. Ja, der går vi videre. Hey, Danmark, kom nu. Skuden til Vilma Dans legenden. Allan Simonsen. Eneste Ballon d'Or-vinder fra Danmark nogensinde. England igen. Det er ikke... Jeg kunne godt prøve en Gary Lineker. Det er ikke Gary Lineker. Så er jeg lidt blank. Tyskland igen. Alle de der 80'er, det kan de godt droppe alt om. Lad os prøve at komme lidt frem i tiden. Italien. Jeg sidder og tænker FIFA lige nu. Tre Frankrig træk, den tror jeg dog godt, jeg kan. Ikke fordi han er med. Ja, det var Platini. Ikke med i FIFA. Tror også, at han er en del af UEFA egentlig. Han er sådan rimelig højt op. Ikke en specielt populær fyr. Men bevares gode fodboldspillere. Milan, Holland, 3-årig træk, kunne det være? Ruud Gullit, det er kun en af dem. Okay.
Hvem havde de ellers? De havde... Hvorfor skriver jeg Seedorf, når han har spillet i 90'erne og 2000? Selvfølgelig er det ikke ham. Hvad siger vi? Holland... Jeg kigger lige 92, for der vandt vi nemlig EM. Hvem havde hollænderne der? Dem slog vi i semifinalen. De havde Van Basten, havde de ikke? Det er ikke Van Basten. Okay. Så jeg er lidt blank på første side, men jeg har allerede fået 11 på side 1. Og jeg kunne godt gå over på den anden, men det vælger jeg først at gøre lidt senere. Jeg skal jo kunne flere. Og det ærger mig også, at der er, hvad er der, to englænder, der ligger. Jeg to englænder her, og en englænder her. Altså sådan, jeg ved jo for eksempel, at de vandt VM dengang i 69. Så jeg burde jo kende truppen. Englænder her, jeg ved, han er sikkert en af Premier League-legende. Fuldstændig blank. Hollænder her, hollænder var altid gode. Endnu en tysker. Skal jeg bare være kedelig, bare prøve at tænke icons. Italien, Juventus, Del Piero, det er før hans tid. Det er ikke Buffon dengang. Wow, Buffon har spillet lang tid. Vi kan lige gå videre, jeg kan se, der er Bulgarien oppe i højre hjørne. Kan jeg stave til Stoikov? Måske er der et K iblandt. Stoikov. Det var der, kom nu! Liberia, den er heldigvis nem. Skud til George Weah. Mener faktisk, han er præsident i Liberia, tror jeg, det udtales på dansk. Tyskland, 96. Kunne det være Matteo? Det kan jeg ikke stave til, kan jeg? Det ser også forkert ud. Matteos. Matteaus. Det ser rigtigt ud. Så hvis jeg lige fører umlaut på der. Bang. Nej. Men han... Han var i 90. Okay. Det var han lidt tidligere, end jeg havde forventet. Men det var så ikke ham, der var i 96. Så ved jeg ikke, hvem det er. Nu begynder det at være sjovt. Jeg er født i 97. Brasilien. Den gør ondt at skrive. Jeg er ret sikker på, det er ham. De tog Ronaldo med. Full win. Ja, selvfølgelig. Det hedder det samme. Cristiano Ronaldo fik den lige 5 gange dernede. Det var R9, jeg tænkte på. En maskine af en fodboldspiller, der havde været... Hvis det ikke havde været for skader, jeg tør ikke tænke på, hvor god han var. Fik den også en 0-2, efter han var skiftet til Real. Han var i Inter i 97. Hvem var i Frankrig i 98 i Juve? Var Zidane det? Det var han, Zinedine Zidane, da de vinder VM. Tror jeg. Ja, det gør de. Brasilien, Barcelona. Jeg skal til at skrive Ronaldinho, men det er fordi, jeg ved, han er der senere. Så ja, den kan vi lige tage på. Ronaldinho, han var der 0-5, ja. Rivaldo selvfølgelig, endnu en brasilianer. Det var det, Rivaldo. Bang. Portugal, 0-0, Real, nem, Luis Figo. England, Liverpool, Michael Owen. Fik han Ballon d'Or, what? Han var også god. Den her, den gør ondt. Det her, det er evig skam. Paul Nedved. Han fik på en eller anden måde Ballon d'Or, selvom Angeri skulle have haft den i 0-3. Og det kig statistikkerne for det. Angeri, han var hjernedød det år. Skulle have haft den. Ukraine. Ikke de der navne der. Chef. Nej, det ser også bare forkert ud. Er det Chev? Chev? Chenko heller ikke. Jeg ved det. Jeg kan ikke sige det nu. Cheng. Så der skulle bare, jeg havde skrevet se for meget. Se, jeg kan jo godt. Det er 45 sekunder eller sådan noget. 28 51. Cannavaro. Ja. Det fik jeg sagt mange gange på kort tid. Han er vel den sidste forsvarsspiller, der har vundet den. Fuld fortjent. Italien vandt VM det år. Og skud ud til mig med en Kaká, som er den eneste her, jeg har mødt i IRL. Taget et billede med ham. Skud til min Instagram. Følg den. Han er flink fyr. Og en af mine all-time yndlings. Ham har jeg mødt. Det er sygt at tænke på. Han vandt Ballon d'Or i 07. Og nu bliver den nem. Lionel Messi. Hvem? Great. Nå, jeg Luka Modric. Jeg tror, jeg skal tage sin Messi. Han følger resten her. Okay. Vi har alle undtagen en tysker 96. Jeg har alle, siden jeg er født. Tysker 96. Den mangler jeg. Side 1. Den er lidt tom. Men hey, jeg ligger på over 50%. Det ved jeg ikke, jeg har forventet. Men siger vi, jeg har givet op på de englænder, der er en eller anden grund. Tysker, icons, jeg har Beckenbauer. Det er ikke Klose, det er... Jeg har Matheus. Som sagt, Beckenbauer. Ukraine, ingen anelse. Frankrig. Holland, 88, 89 og 92. Det irriterer mig. Jeg havde skrevet Van Basten, havde jeg ikke? Jo. Nu kunne jeg ikke med delikt. Skal jeg skrive Marco Van Basten?
det skal jeg. Hvad er der galt med Krog? Fix de hollænder der. Hvorfor skal du skrive, bare fordi de hedder fanden eller noget, eller de ligt. Hvorfor skal du så skrive fornavn? Det undrede mig også, Van Basten ikke var der, fordi han er ekstremt god. Han er en af de bedste angriber, verden nogensinde har set. Og lavede et af de bedste mål, verden nogensinde har set. Flugteren i 94, vil jeg sige. Jeg sætter mig selv på en prøve her. Nu kan jeg ikke huske det. Det kan også være, det var tidligere. Nå. Ukraine 86. No idea. Frankrig 91. Det er så næste mål. Desailly for tidligt. Italien 93. Del Piero for tidligt. Jeg har halvandet minut igen, og jeg er fuldstændig blank. Tyskland 96. Altså, jeg kan godt skrive Klose. Jeg får ikke noget ud af det. Altså, der er sikkert en herpå. Måske to eller sådan noget, hvor jeg tænker, åh ja, ham skulle jeg have haft. Men lige nu er det ikke sådan, jeg har den. Jeg har intet overhovedet. Jeg er ikke engang tæt på. Hvem var god for Italien? Og ikke mindst Frankrig. Men alle var gode for Frankrig. Det er nok derfor, den er så svær. Jeg har bare lyst til at skrive Henri, og så burde den bare komme på. Men han fik den ikke, Netvet. Evig skam til dig. Jeg forstår stadig, hvordan han fik den engang. Ja, vi er nede på 45 sekunder. Jeg tror bare, jeg lige trykker give op. For her jeg er skinrøm. Jeg kommer ikke videre. 39 ud af 51. Altså, det tager jeg. Jeg har langt flere på første tiden forventet. Anden side, det var virkelig, virkelig nemt. Altså, det var virkelig nemt. Der er en forkert, og jeg er spændt på, hvem det er. Så vi trykker give op, og det var Mathias Sammer. Pas. George Best. Hey. Hvad mener de, George Best? Er han ikke fra Nordirland? Var han fra England? Det er han da i hvert fald ikke i FIFA, skal jeg da lige sige. Nå, Krog, den tror jeg lige, du skal fikse på. Er standarden 59? Fair play. Okay, jeg fik 76, det er så også godkendt. Riviera lyder bekendt, men det kan være, jeg bare tænker, at det er en madret. Oleg Blokhin, nej, Kevin Keegan. Så det giver jo egentlig meget god mening. Især hvis man har set, Busters Verden, det tror jeg det er. Liverpool-legende. Nå, Karl Heinz siger mig ikke noget overhovedet. Rossi, heller ikke. Belanov, no. Papin, hørt navnet. Roberto Baggio, det havde jeg ikke gættet, men det giver mening. For han var god, han var Juve, han var Italien. Det var den tid, men det havde jeg altså ikke gættet. Jeg var i hvert fald ikke tæt på det. Jeg sidder ikke og tænker, at den skulle jeg have haft. Havde der stået Norge i land, havde jeg fået George Best. Og jeg er ret sikker på, at han ikke er fra England i hvert fald. Kevin Keegan, den skulle jeg måske have tænkt. Havde der nu stået i Liverpool, havde jeg nok heller ikke fået den. De har virkelig mange legender. Vi snupper 76% på de der Ballon d'Or-vinder. Så kan du nævne dem alle sammen? Nej, Krog, det kunne jeg ikke. Men hey, jeg gjorde mit bedste, så kan man ikke forlange mere. Jeg er nødt at lave endnu en quizvideo, jeg håber også, du er nødt at se den. Hvis du gør, vil se flere quizzer i fremtiden, du ved, hvad du skal gøre. Du skal like den her video, så kan du lige subscribe, nu du er i gang. Ja, jeg elsker at bruge den her green screen, også selvom den ikke virker lige nu. Og ja, så ses vi ellers bare igen næste gang. Hej hej.